Der er valg. Og der er 3 kandidater at vælge mellem. Hvem vil du stemme på? Er du med? Ja, jeg er med. Godt. Han er delvis lammet af polio. Han har for højt blodtryk. Han lider af blodmangel. Han har i hele taget en perlerække af meget alvorlige sygdomme. Så lyver han, hvis det passer i hans kram. Og han spørger en astrolog til råds om det meste af sin politik. Han er sin kone utro, han kæderyger, og så drikker han alt for mange martinier. Næste, nummer 2. Han er overvægtig. Han har allerede tabt 3 valg. Han har haft en depression. Han har haft 2 hjertetilfælde. Han er helt umulig at arbejde sammen med, enrådig. Så ryger han cigarer non-stop. Og hver aften inden han går i seng, så bæler han utrolige mængder af champagne, cognac, portvin, whisky og så lige inden han sover. 2 sovepiller. Den sidste, mine damer her, nummer 3. Han er en højt dekoreret krigshelt. Han behandler kvinder med respekt. Han elsker dyr. Han ryger aldrig, og han drikker kun en enkelt øl. En sjældent gang imellem. Og hvad siger I andre? 3. Ja. Godt, for I har lige fravalgt Franklin D. Roosevelt, Winston L. Churchill, men til gengæld har I valgt, husk tak og lov for det, amen.